Jeg ved, jeg har det. Jeg husker alt fuldstændig skarpt. Undtagen lige, hvor jeg har lagt det. Hvad skal jeg sige? Nej, det er heller ikke det. Jeg gamle fjols. Hvor har jeg dog lagt det? Hvad var det? Se, Raja! Æbbet, æbbet, rovrevet. Det er levende! Ja, sådan kan man vel godt udtrykke det. Det er i hvert fald flyvende. Det er flyvende tæppe. Wow! Må jeg prøve det? Ja, du må ikke bare prøve det, min dreng. Du må låne det. Låne tæppet? Ja, præcis. Du låner tæppet, Hodja. Hvis du så til gengæld kunne... Nej, det kan jeg ikke spørge dig om. Jo, hvad nu? Det er måske for farligt. For farligt? Nej. Kom nu med det. Sig det bare. Jeg gør det. Okay. Vil du flyve til Petro og hente min diamant? Petro? Din diamant? Der tabte du mig vist lige lidt. Petro er sultanens by. Det er et fantastisk sted. Paladset har kupler belagt med guld. Desværre så måtte jeg flygte derfra uden min diamant. Jeg savner hende så forfærdeligt. Hende? Ja. Ja, undskyld, det er mit barnebarn, en lille bitte vidunderlig pige. Jeg måtte flygte uden hende. Sultanen var efter mig. Han ville smide mig ned til krokodillerne. Til krokodillerne? Hvorfor det? Ja, han ville stjæle mit tæppe. Han var helt besat af tanken om at komme op og flyve, så det nemmeste, det var at komme af med mig. Sikke en skidræk!